Mit navn er Lisbeth, og ved siden af mig sidder Frank. Vi er en del af Morsø Kommunes supervisionsteam for plejeforældre. Denne video henvender sig til plejefamilier med et barn i anbringelse i skolealderen. På grund af forskningens belysning af, hvordan børn og unge i anbringelse generelt klarer sig i skolegangen, vil der i dette modul være et stort fokus på, hvordan plejeforældre selv kan understøtte barnets læring og udvikling, samt hvordan de i samarbejde med skole og sagsbehandlere kan støtte op om barnets skolegang, fritidsliv og almen dannelse. Plejeforældrenes egne erfaringer med at støtte op om skolegang i forhold til dette barn, de netop har fået pleje, inddrages. Hvad fungerer godt og hvad udfordrer? Når skolebarnet er anbragt i en plejefamilie, så skal plejeforældrene vide og være opmærksomme på, at de kan gøre en stor forskel i forhold til, hvilke udviklingsstier, der vil åbne sig for barnet. Hver gang man når til en gren eller en kvist på vej op igennem træet, er der en situation, hvor udviklingen kan gå flere veje. Det giver et stort antal muligheder for udviklingsstier fra træets stamme til yderste kvist og blad. Vær opmærksom på, at barnets udviklingstræ er et træ med mange tætte grene, hvor der er mange muligheder og veje at gå. Plejeforældrene skal sammen med barnets skole sikre en god alderssvarende udviklingsmulighed. I metaforen om træet vurdere, hvilken vej, udvikling og læring, der skal fokuseres på, afhængig af barnets behov. Plejeforældrene har i samarbejde med de øvrige fagprofessionelle omkring barnet et ansvar for at sikre en ligeligt og samtidig fokuseret udvikling på barnets udvikling og trivsel. Modulet tager blandt andet afsæt i modelbeskrivelsen om et styrket læringsmiljø for anbragte børn og unge. Der er 4 punkter, man skal inddrage barnets perspektiv, positiv og tilpassende forventninger til barnets faglige præstationer, ligeligt og samtidig fokus på det faglige udvikling og sociale trivsel, og sammenhæng mellem læringsmiljø, mellem skole og hjem. Den absolut vigtigste faktor i forhold til, at socialt udsatte børn og unge får et godt voksenliv, er, at de har haft en god skolegang med faglig udvikling og trivsel. Det er velbelyst, at børn og unge i anbringelse klarer sig dårligere i grundskolen sammenlignet med deres jævnaldrende, og at de trives dårligere og klarer sig dårligere rent fagligt. Flere børn har diagnoser, som kan gå ud over indlæringen. Flere har fysisk tegn på mistrivsel, som hovedpine, mavepine og kvalme. En vigtig indikator på trivsel er netop ubehag som hovedpine, ondt i maven og kvalme. Omkring hver tredje i anbringelse oplever ofte at have hovedpine, ondt i maven eller kvalme. Ovennævnt er også en vigtig faktor i forhold til helbred og sygelighed. Hver 5. i anbringelsen er ifølge undersøgelsen overvægtig. Gruppen har flere skoleskift, mere skolefravær og flere perioder uden skolegang. Færre gennemfører 9. klasse og ungdomsuddannelser. Vi ved desuden fra såvel international som national forskning, at omsorgssvigt påvirker hjernens udvikling og dermed barnets mulighed for indlæring og udvikling generelt. Mange omsorgssvigtede børn og børn udsat for psykisk og fysisk vold eller overgreb har komplekse kognitive vanskeligheder. Børn og unge i anbringelse har samlet set mere skolefravær end andre børn og unge. Fraværet har, som vi lige har hørt, forskellige årsager, og plejeforældrene har en vigtig rolle i forhold til at mindske det fravær. Børn i anbringelse har et sådan lidt større skolefravær end andre børn. Fraværet blandt 0 til 9. klasse udgjorde i 2015 5,5% blandt ikke udsatte og 6,6% blandt børn i anbringelse. Blandt udsatte, som ikke var anbragt, var det markant højere, der var det helt op på 9,4%. Plejeforældrene har altså en stor rolle i at sørge for, at barnet kommer i skole hver dag, medmindre der er god grund til fraværet.
Plejeforældrene kan desuden også rette henvendelse til en sagsbehandler, hvis de oplever, at barnet får meget fravær af grunde møder med forvaltningen eller samvær med forældre midt i skoletiden. Nogle børn har også koncentrationsbesvær, og andre har diagnoser som f.eks. ADHD og autisme. Cirka 17% af alle børn og unge i anbringelse i grundskolen har en ADHD-diagnose, og 10% har en autisme-diagnose. Blandt ikke anbragte er de tilsvarende tal 2% for ADHD og 2% for autisme. Forskning viser desuden, at børn og unge i anbringelse i skolen kan kæmpe med lav selvtillid, lav selvværd og en oplevelse af at være anderledes. De er ofte de eneste i klassen, som er anbragt uden for hjemmet, og det kan være svært og sårbart at tale om med klassekammeraterne. Ligeledes skal vi være opmærksom på, at mange børn i anbringelse har uopdagede helbredsmæssige problemer, såsom nedsat syn, hørelse, allergier eller kronisk smerte, som de har vendt sig til. De er måske heller ikke vaccineret, og dertil kommer, at mange børn i anbringelse har en dårlig arbejdshukommelse, hvilken også går ud over indlæring. Størstedelen af de børn og unge, som anbringes i plejefamilier, har haft en opvækst med forskellige former for omsorgssvigt og traumer. Det er især evnen til på en nuanceret måde at tænke over og mærke, hvad der foregår i en selv, i andre og imellem mennesker, også kaldet mentaliseringsevnen, som de ofte har haft begrænsede forudsætninger for at udvikle. Mentaliseringens vanskeligheder viser sig ofte ved, at børn har svært ved at registrere, italesætte og regulere følelsesmæssige tilstande, og at de ofte handler på deres første impuls og nemt misforstår andres intentioner. En undersøgelse af skolegangen hos børn og unge i anbringelse viste, at børn selv fremhæver som noget positivt, at plejeforældrene er gode til at hjælpe dem med at få mere ro omkring lektielæsning, og plejeforældrene kan derfor med fordel have en særlig plads i hjemmet, som er barnets ud over værelset. Det kan være et skrivebord i et fællesrum, hvor barnet kan lave kreative ting, sidde og læse, høre musik og også lave lektier, så det er nemt at få hjælp. Det er vigtigt, at børn mødes med positive, realistiske forventninger. Dette indebærer, at både plejefamilien, skolen er nødt til at finde ud af, hvad børnenes forudsætninger er, og hvordan de bedst kan støttes. Det er derfor vigtigt, at plejeforældre følger op på barnets helbredssituation og får undersøgt, om barnets syn, hørelse og med mere fungerer, som det skal. Børn på institution og i plejefamilier beskrives, at de før anbringelsen ikke havde fokus på skolen, og at der hverken var tid til at lave lektier, eller der var den støtte at hente hos forældrene. Mange har haft stort ansvar hjemme for mindre søskende, indkøb, madlavning osv. Efter anbringelse får børn ro til at fokusere på skolearbejdet, og mange oplever, at de kan hente hjælp hos plejeforældre og de voksne i f.eks. døgninstitution. Børn i plejefamilier fortæller os selv om, hvordan plejefamiliens egne børn kan fungere som vigtige rollemodeller, og hvordan de kan få hjælp til lektier af plejefamiliens egne børn. Børn i anbringelse har ringere sådan generelt samfundsforståelse og almindelig dannelse end andre børn. Og det er problematisk, fordi almen dannelse og samfundsforståelse er en væsentlig fundament for at kunne forstå, hvad der foregår i skolen. Plejeforældre skal bakke op om skolegang og indgå i dialog med barnets lærer efter behov. Plejeforældre skal også bakke op om barnets deltagelse i sociale arrangementer, i skoleregi og støtte barnet for at lære dem eller danne venskaber og deltage i legegrupper med videre. Det er i den forbindelse væsentligt, at plejeforældrene tager et medansvar for klassen som helhed, herunder det sociale liv. Det vil sige, at plejeforældre skal være parate til at samarbejde med klassens øvrige forældre om for eksempel fælles regler i forhold til fødselsdage og i de ældre klasser i forhold til fester, alkohol, rygning med videre. Plejeforældrene skal endvidere være særlig opmærksom på, at deres barn kan være mere sårbart i forhold til at danne venskaber og kan være i risiko for at blive mobbet. Disse omstændigheder betyder, at plejeforældre har en særlig opgave i forældresamarbejde og en dialog med de øvrige forældre samt læreren,
hvor plejeforældrene skal være opmærksom på at arbejde på at bygge bro og etablere forståelse hos de andre forældre for barnet og den unges situation. Motivation handler om at have lyst. Vi er i udgangspunktet alle født med en lyst og en nysgerrighed til at lære. Det nysgerrige barn er i sit udgangspunkt båret frem af ønsket om at forstå og mestre verden. Et nysgerrigt barn stiller spørgsmål og elsker at udforske og opdage verden. Denne lyst til at lære udspringer af en medfødt og iboende nysgerrigheds- og opmærksomhedskapacitet. Det nysgerrige barn er målorienteret i sine handlinger, men har en stabil emotionel kerne, der orienterer barnet hen imod at undersøge ting, begivenheder og problemer for at forstå dem bedre og udfordres af dem. Zonen for nærmeste udvikling er et væsentligt opmærksomhedspunkt, når barnet, som eventuelt er ramt på sin tillid til at lære, har brug for større motivation. Ligger udfordringen inden for det, barnet kan klare alene, sker der ingen udvikling. Ligger udfordringen uden for barnets nærmeste udviklingszone, vil barnet føle sig frustreret, og det vil ikke finde nogen læringssted. Ligger udfordringen derimod inden for barnets nærmeste udviklingszone, er der mulighed for, at der sker en læring. Det er vigtigt, at plejeforældrene sørger for at støtte op om barnets motivation for dialog, læring og skolegang. I den forbindelse skal plejeforældre være særlig opmærksom på at støtte barnet i at udvikle indre motivation, da indre motivation er en væsentlig forudsætning for barnets læring og tilgang til dannelse senere hen. Ydre motivation er også vigtig, da ydre motivation kan give barnet eller den unge et mål, for eksempel om at ville følge med i skolen. For eksempel kan barnet have et ønske om at blive noget bestemt som voksen, men ydre motivation kan altså ikke stå alene. Nogle unge i anbringelsen kæmper med koncentrationsbesvær eller indlæringsproblemer, hvilket for eksempel kan skyldes traumer fra tiden før anbringelsen, eller bekymringer og frustration, der knytter sig til at være barn eller ung mellem to familier. Loyalitetskonflikt, bekymring fra forældrene eller uenighed om samvær kan føre til vanskeligheder med at koncentrere sig i skolen, hvilket flere undersøgelser peger på. Forskning viser, at udsatte børn og unge er mindre aktive i fritiden end andre børn og unge. Børn og unge i anbringelsen deltager også mindre i fritidslivet end deres jævnaldrende. Men der er imidlertid forskningsmæssigt belæg for, at fritidsinteresser kan bidrage til udvikling af børns selvværd og sociale netværk, hvilket også i skolemæssig sammenhæng kan komme børnene til gode. Og plejeforældre skal derfor støtte barn eller den unge i enten at skabe, vedligeholde eller understøtte fritidsinteresser. Det er således vigtigt, at plejeforældre vedvarende er opmærksom på at bakke op om barnets fritidsliv. En fritidsinteresse kan give barnet adgang til nye venskaber. For eksempel kan barnet opbygge en ny relation uden for skolen og plejefamilien. Barnet kan således gennem fritidsinteresse bygge bro til et nyt fællesskab med børn og unge, der har samme interesser. Er du blevet interesseret i at vide mere, kan du tilmelde dig hele modulet T4 Skolebarnet og samarbejde med skolen på 2,5 timer ved at kontakte Malene Lindhardt på det her nummer, så vil hun sætte dig på et hold. Tak fordi du så med.